prøver vi at prøve lidt gummifiskeri, og stormer en pelikan, så jeg tager den blå stive stang med. Og jeg tror det kommer, jeg tror ikke det er så meget med føringen af gummidyret nu her, det er med at få den ind til øen, lade den synke langsomt ned igennem vandet. Og så kommer hugget der, fordi så snart vi kommer en halv meter fra øen af, så er de væk. Jeg har 1,5-2 meter af fluorcobong på, 0,22, fordi igen, kaster over i træerne. Det skal holdes hårdt. Jeg klipser jo. Jeg er så fræk, jeg klipser min line i mit hjul, så jeg kan kaste over igen. Det giver så den udfordring, at hvis jeg fanger verdens største fisk, og den begynder at trække rundt med mig, så er jeg lidt presset. Så skal jeg give... altså, jeg kompenserer lidt for det ved at have lige sådan, at jeg har 1 meter, og jeg kan gå tættere på fisken. Og ellers må jeg flytte mig lidt. Men jeg fighter også fisken ekstremt hårdt lige til at starte med. Når den hugger, så skal jeg skynde mig at stramme op og lige redde inden 1-2 meter. Så det er lige, det er hvem der er hurtigst, og hvem der først vinder de første 2 meter, han vinder kampen til en stor fisk. Så, men altså, jeg tager det med. Hvis jeg kan fange en fisk, 1 eller 2 fisk mere ved det, så er det det værd. Så er en af de her store nye kroge på, vi har fået. Det er sådan en speciel god krog til Pongo. Du kan se, den er meget langskaftet, god stor bøjning til de store kraftige dyr. Og så er der der er et par, ligesom på en ormekrog, der er et par ekstra. Den her modhager, der sidder hernede, sådan 2 små modhager der heroppe, så når køber gummidyr derop, så bliver den bare bedre derop. Så virkelig en rar ting. Alle har prøvet, der har prøvet at kaste, og skulle kaste langt med et gummidyr, de har opdaget, at den russer ned på krogen, hver gang man kaster langt. Det gør den ikke så nemt, når der er nogle store modhager på her. Altså store er det ikke, vel? Der er nogle modhager. Og så tager man ellers bare og arbejder sig gennem farverne. Jeg starter med en gul en. Du starter med en hvid en, du vil være sikker. Den hvide har bare været god herovre, det har den. Virkelig god. Så klemmer jeg den her på, ligesom en regnorm, ind igennem midten af den, hvor den er kraftigst. Skubber den godt op, kan I se det? Se, nu ser den godt ud, ikke også? Det her, det går ikke helt galt. Nu skal jeg bare se, om evnerne er der til at kaste også. Har du en? Det var sådan der! Kom med kamera! God en! Nej. Nej, men der er fisk. Det var meget dybt. Jeg lader den bare synge helt ned. Nå? Han huggede et eller andet foran mig. Ej, hvor sjovt. Ej, hvor ser den, der ligger der, mand. What, der var en af de store. Jeg tror, jeg har fanget lige. Så ikke nærmest et lavvand, så kan lige meter væk, inden jeg når at kunne måle noget ned. Bare lad den ligge der, så bare lad den lade ned. Så når den er helt nede, når du ikke kan se den. Jeg kan ikke se den. Så begynder du bare at rulle lige så stille hjem. Så er sådan, jeg fik begge to. Så rapporterer jeg lige din hug. Ja. Ret. Det var det, jeg sagde. Så var jeg sagde. Lille Gretchen er ret! Det var sgu det, jeg sagde. Man skal bare lade den synke ned. Slå bøjle over, så er der. Nej, det er en af de store, det her. Så det? Så der havde ret. 1-1. Ja, så der havde ret. 1-1. Så der havde ret. Skal jeg lige samstede lige. Nej! Ah! Jeg kan ikke, om det er karpet lige. Efter, hvor havde jeg ret? Nej, mine var større end din, jo. Hvad så? Den er i hvert fald 2 kilo, den her. 3. Lige med det. Så man kan rigtig se, hvor stiv den er, ikke også? Jo. Det er egentlig gode, det her. Det er nu ikke, at drejer rundt under den, så det er en flytteplads. De mærker, så skal det stramme op. Pum, så var der skud. Du er helt ret, der er du. Jeg giver mig. Nej. Kan du lige gøre det igen, så nu når du er... Nå, helt skud. Ja, og sådan er den blevet heller ikke trukket væk på øen. Jeg tror, det var med til at gøre det også. Ordentlig basse. Du kan bare se den op, når jeg må blive hjem. Okay. Nej, ja. Det kan godt se. Det er du helt styr på, det der. Det må du meget undskylde. Jeg troede bare, der stod og lukkede gaslys. Nej. Jeg troede, det var ren held. Det siger, det kan sgu godt være, du ved, hvad det er, du laver, eller hvad? Ja. Ah. Det ved man vist. Tvivler. Alle holder over at være heldige en gang. Ja, i går. Er det ikke det der med en blind høne og kan finde korn, eller? Jeg tænker bare, at hvis de dårlige kast, du har der, så kan det virkelig ikke være. Åh, her. Ja. Jeg kan godt kaste det der. Hjemme i mine her.